YouTube! Mit navn er Andreas, mit gamertag det er Ironshaft, og jeg har min første video og min første commentary på min nye kanal. Primært skal det egentlig handle om, hvad mine intentioner var for den her channel, hvad mine idéer var, og hvor jeg gerne ville hen med det, og bla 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 bla. Det har jeg lavet en lille video omkring, hvis min gameplay indover, så I ikke bare skal sidde og høre på mit munddiarré. Så det er sådan set det. Fra YouTube, det er Ironshaft fra Danish Cod Community, og jeg sidder her med Gamersoft.dk, som er de første to, der har valgt at være med på channelen og smide noget content op. Hej YouTube, Andreas her, og i dag vil jeg vise jer noget Modern Warfare 2. Og før så jeg skaber nogle forvirring, så det er ikke den Andreas, I er vant til at høre. Det er en ny 16-årig Andreas, som kommer fra Bad NB. Men det skal egentlig ikke rigtig handle om gameplayet. Det skal lidt mere handle, som titlen beskriver, at vi har besluttet på Danish Cod Community at lave en top 5. YouTube! Ironshaft her, og jeg er i fucking fantastisk humør. For den her lille video, One in the Chamber på Havana, vil jeg sige monster tak for de første 100 subs. Hey, Danish Cod Community. Mit navn er Dark X Crow. Hej alle sammen, det er Krum igen. Hej alle sammen, det er mig Philip, og jeg bringer jer en live commentary. Nummer 1 i det første episode af Danish Cod Community Top 5 har vi husdagen, som starter ud med en unscope, så to quickscope og slutter streaken af med et collateral quickscope. Virkelig nice klip husdagen. Men det er også der, vi har lavet en ny video nu, og det er et meget spændende eksperiment, jeg har lavet her. Som I nok kan se, så er det ikke Call of Duty. Det er en helt anden genre faktisk. Det er nemlig League of Legends. Hej alle sammen, det er mig Philip, og jeg bringer jer en live commentary i Bad Company 2. For en jure alle folk, jeg er Cheesy Element. Hej alle sammen, og velkommen til min første commentary. Hej, så velkommen Freddy her. Hej alle sammen, og som lovet. Hey, det er Philip her, og jeg bringer jer noget i nyt til en forandring. Battlefield 3. What is going on, Danish Cod Community? Og jeg ved, at det kommer giveaway. Hej Ironshaft, mit navn er YouTube. Beklager, I skal høre på mig allerede igen, men det er lidt en speciel dag, synes jeg. Jeg har ekstremt mange tømmermænd, men alligevel kan jeg fucking ikke få armene ned lige nu. For 1000 subscribers. Hvad så? DCC.
Mit navn er Holst. Hej, mit navn er Kelebo, og jeg er jeres kommentator her for de næste. Der er folk, jeg er cheesy i dag ved at spille et Modern Warfare 3 foran jer. Jeg har besluttet mig at stoppe DCC. Så det første jeg gjorde, det var jo ligesom at tænke, det her det skal jo fortsætte. Det er jo dumt at stoppe her. Og hvem skal ligesom tage tronen, hvem skal tage kronen. Og sådan set muligvis den allerførste jeg tænkte på, det var dig med Happe. Ja, det styrer alt, mand. Men vi er gode på hænder med Alex, og tror du kan løfte opgaven, Alex? Ja da. Tror du kan klare presset? Jeg kan klare alt. Det så er jeg bare. Hvad så bliver der inde på Danish Cup? På YouTube deltager. Jeg kan se, at I savner commentaries på DCC, så jeg vil lige give mit bud på en commentary. Jeg kan styre alt, mand. Jeg kan klare alt. Jeg kan klare alt.